Olier er rester af mikroskopiske planter og dyr, der levede for flere millioner år siden. Da organismerne døde, faldt de til bunds og ophobede sig, jo flere planter og dyr, der døde, så til sidst dannede et tykt lag. Dette fortsatte i mange år, og jo flere lag der blev dannet, jo mere steg temperaturen og trykket i lagene. På grund af dette begyndte organismerne at rådne og blive til en tyk væske, der afgav gasbobler og langsomt blev dannet til olie og gas. Da naturgas er lettere end olie, er det typisk det, der ligger øverst. Oven på olien og gassen bliver dannet et sejl, som en speciel bjergart, der holder på brændstofferne. Men da bjerget har permeabilitet, hvilket vil sige at gennemstrømmeligheden i bjerget, kan det ske, at brændstoffet løber ud i havet. Dette kan også ske ved f.eks. jordskælv. Mikroorganismerne fik, da de levede, deres energi fra solen, og den energi findes stadig i olien og naturgassen i form af kemisk energi.